Og godmorgen og velkommen. Så er det simpelthen blevet fredag igen. Det er fredag morgen, jeg er op. Jeg er ved at optage en engelsk vlog video på den her, men den er blevet i to dele, fordi jeg simpelthen klippet tid. Så jeg optager stadig. Jeg har lige sagt på engelsk, at nu vil jeg lave en dansk video. Men det er så blevet fredag nu. Det er fredag den 16. oktober. Jeg vil vågne 10 minutter i, nej, kvart i 9 eller sådan noget. Men det er fredag den 16. oktober. Klokken er lidt over 9, og jeg sov sent, fordi jeg spillede ikke game til klokken over 2 nat. Og så skulle jeg først begynde at uploade, så jeg sætte YouTube og sådan, nej, sætte Netflix i nat her. Så jeg har nok ikke sovet mere end under 6 timer, det er også fint nok. Jeg bare prøver at komme op før klokken 9. Men vi optager så stadigvæk på det her kamera her. Men jeg har skruet på sendingerne for os nogle ting. Jeg er ved at lufte ud, og jeg har fået vand under armene og vand i hovedet. Og stadig ved at optage på det her kamera her. Nu kan jeg ikke se. Kan ikke se så meget her. Yes, jeg kan ikke se, nu er så taget op her. Det er 21 minutter. Yes, nu skal jeg lige ordne det andet kamera. Lad mig lige sige noget på engelsk det her. Yes, this is how I get up in the morning. And just like to show how I make my Dennis video. So I just make a short Dennis video today because I'm still sleepy. And I just like to get online again and play this Echo game. Yes, let me put my camcorder down again. Yes, men nu er det ved at rode lidt, men det er fordi jeg har ikke tre hænder. Så lad mig lige forsøge at putte det her kamera ned her. Yes, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre nu. Yes, jeg har jo ikke tre hænder, så når det der stativ, når det stativ vælter, så kan jeg jo ikke bare rette det her, yes. Men jeg er op nu igen her, og kan I have en rigtig god fredag, god weekend. Og det er så svært at lave video. Det er svært at lave video, når der ikke rigtig sker noget i ens liv. Og 10 minutter er altså lang tid at sidde og snakke om ikke noget, det er jo hver eneste dag. I kan jo selv prøve at begynde at lave video til YouTube, hvor I laver og sidder og snakker 20 minutter hver dag. Det er så lang tid. Hvis man har et liv, der står meget stille. Nu er jeg pusse min næse igen. Det har jeg gjort 5 gange, 6 gange i dag. Yes, jeg skal, den her skal mere udstrakte arme, jeg ved det godt. Men jeg er så træt og vågen. Jeg bare afslutte det her, så vil jeg begynder at spille Echo Game igen lige om lidt. Og så vil jeg uploade alt det her. Men jeg tror jeg laver sådan noget kyllingsnitzel her i aften her. Der er sådan noget kyllingsnitzel her. Jeg vil bare prøve at stege med sådan frossen her. Og nu vil jeg simpelthen kun lave video. Ja, så lad mig lige afslutte den der engelske video her. Yes. But let me stop this English video. That was supposed to be in two parts. No, only one part. But I did that, yes. Then I'll continue record something in my Danish video. I will record something Monday in English. So have a good day, have a good weekend. Yes. Så super godt. Så fik jeg lavet en engelsk video. Jeg har lavet en engelsk video nu på, det meningen kun skulle være over 10 minutter, men så blev det så 25 minutter. Men jeg er ikke rigtig vågen i dag, nu vil jeg jeg vil kopiere den her ind her. Så men jeg har lige siddet og snakket 25, jeg ved ikke hvad jeg skal sige. Det er der problemet der, når man er YouTuber der, når man har sådan liv som mig. Hvad skal man egentlig snakke om? Altså klar over 10 minutter er altså mega lang tid. Og bare sidde og
bare sidde og kigge ind i kameraet 10 minutter og optage et eller andet der. Det er så sygt lang tid. Så, men det er jo lykkedes. Nu har jeg lavet en engelsk vlog video. Det er simpelthen for at holde liv. Jeg ved ikke, om man kan se mig. Jeg skal nok ned og kigge helt her. Og det er fordi, jeg mangler et eller andet, jeg kan stille. Jeg mangler noget, jeg kan stille mit kamera på. Jeg ved ikke, jeg begynder at stille mit kamera oven på det her. Får det lidt højere op, kan man måske godt. Nu vælter det hele her. Nej, så vælter pakken også her. Nej, så brug den her her. Det er den handsker, jeg bruger her. Så får den lige stå sådan lidt. Så kan jeg lukke skærmen. Den står så ikke særlig godt. Den er ved at glide ned på gulvet. Nej, men så kommer den der er lidt højere op her. Sådan der. Velkommen tilbage her til Monkro TV. Nej, det er sygt lang tid at sidde og snakke 10 minutter til kameraet, når der ikke rigtig sker noget i ens liv. Det er derfor, det er nemmere at gøre et eller andet. Jeg skal altid nogle ting, jeg skal gøre hver dag. Jeg skal jo op hver morgen og rette sæk og åbne op og lufte ud. Så det tænker på, at det var nemmere, jeg gør i dag, når jeg laver den der engelske video. Fordi hvis jeg normalt, så kunne jeg jo lave den på dansk, hvor jeg står op og siger godmorgen. Men når jeg er færdig med det, så har jeg jo ikke noget at lave sådan rigtig bagefter. Ja, så nu jeg kopierer jeg de der to. Det er simpelthen lykkedes at lave engelsk vlog video på 25 minutter. Nej, det jeg prøver at forklare, det er svært at lave så meget video, når ens liv står sådan helt stille. Jeg kommer jo ikke ud, og jeg oplever ikke noget, og jeg møder jo ikke nogen mennesker, jeg sidder bare her, så... Det svarer til at sidde i en eller anden celle i et fængsel, og så skulle sidde og lave 10.000 videoer om sin dagligdag. Hvor man ikke oplever noget, og man kommer ikke ud. Sådan er mit liv, og så meget. Det er så meget fastlåst mit liv, jo. Men det er jo det, jeg prøver at arbejde på. Det er jo det, jeg prøver at arbejde med, at mit liv kommer ud af den her. Mit liv er jo låst fast på et eller andet noget, men min økonomi er brugt sammen med de der underlån, jeg går og betaler. 7.500 nu, det er klart, det er jo værre end nogensinde. Det er jo, min økonomi er jo ikke blevet bedre her på bare på de 4 år. Den er blevet værre og værre hele tiden. Men det der frivillige forlig, jeg har nu, jeg lige underskrevet sidste måned med 500 kroner om måneden frivilligt, så er jeg altså oppe på 7.500. Jeg har aldrig været højere end afdraget nu. Jeg har aldrig nogensinde skulle betale mere, jeg skulle nu end 7.500. Det er klart, det kan jeg altså ikke blive ved med. Og, men her til november her, der får jeg over 3.000 tilbage til varmen her. Og jeg betaler også sidste afdrag på lån, lidt over 800 kroner til januar. Så jeg har 1.000 kroner ekstra til februar. Det er derfor, jeg tør at lave det der frivilligt, fordi jeg ved, til februar, der har jeg 1.000 kroner ekstra der. Så det har aldrig været værre end der. Nu har jeg opladet det kamera. Nu har jeg kopieret tømt konto ved at tømme mit SD-kort her. Men det er fint nok, så har jeg faktisk lykkes med at lave noget video i dag. Så vil jeg begynde at uploade den her engelske vlog video. Jeg kalder dem bare alle sammen Have a good Friday, have a good weekend. Yes, og jeg er jo mega søvndrukken, når jeg vågner, så alt det her skal jeg sidde og lave, mens jeg er rigtig søvndrukken. Nej, jeg vil godt videre, fordi nu min internetforbindelse er jo nu 3 gange langsom. Nu tager det altså en time at uploade sådan 4 GB. Det er 15 minutter, jeg har. Allerede over, jeg har 2 af dem nu på 25 minutter. Så tager det nærmest 2 timer at uploade det her. Jeg synes, skal jeg pusse næse igen hele tiden, så det sådan kribler hele tiden. Og vi har også det der coronavirus, så det er ikke særlig rart at have det sådan her. I de her coronavirus-tider her. Yes, jeg vil godt lige blive færdig med det her. Fordi
Når jeg er færdig med det her, så kan jeg komme til at gå online og spille i Ecogame. Nej, jeg skal lave en beskrivelse til det her. Men sådan er det, jeg vågner her om morgenen, så vågner jeg bare sådan helt søvndrukken, og så vælter jeg rundt, og jeg skal lufte ud og få vand i hovedet og alt muligt. Og det gør det meget mere kompliceret, når jeg skal vælte rundt, og så skal gøre det på engelsk end der også. Så skal jeg stå og gøre det på dårlig engelsk optag, mens jeg vælter rundt. Jeg er søvndrukken, jeg nyser og snotte løber. Og yes, lad os, nu er jeg forsøge at skrive et andet her. Part 1. Have a good Friday and weekends. This is not much happen in my life now, so that is really long time to sit talk like 10 minutes and look into a video camera. So I did record this English. No, so I did record this video in English from how I get up in the morning, but I forgot about the time and I had to stop recording before 50. Yes, så skriver jeg et eller andet der, men nu overgår jeg simpelthen med, det er simpelthen for forvirrende at sidde og skal snakke engelsk på det her samtidig. Jeg sidder altså og laver en dansk video her. Yes. But now I did record this English vlog video. Ja, nu falder det hele ned. Det er fordi, jeg taster så højt på hårdt, så falder alt ned med min bord. Det glider ned, fordi jeg så slår helt vildt. But now I did record this English vlog video in on 2 minutes in 2 parts. So I did record something in English today. I will record more English vlog video on Monday. Have a good Friday and weekend. Yes, det er bare sådan et indblik, hvordan det er at være YouTuber. Og så kopierer jeg det her, og så kommer det ned. Jeg har sådan et tekstdokument. Altså, jeg gemmer teksten fra videoen. Men efter jeg har begyndt at uploade, jeg er 55 år lidt, efter jeg bruger Google Chrome til at uploade til YouTube, så ingen af mine videoer er stoppet. Dengang jeg brugte Microsoft Internet Explorer, der stoppede videoen 8 ud af 10 gange eller sådan ting. Yes. Så er jeg i gang med at uploade den der engelske video her. Og yes, lad os lige lade på de der 2 dage. Nu tager det altså næsten en time at uploade 4 GB. Jeg har 1 dag mere, så jeg lige lader den køre.
lige 10 minutter mere, så putter jeg del 2 på, fordi hvis jeg bare knalder... Yes, det er ligegyldigt. Vi kan også bare putte del 2 på nu. Fordi hvor flere dele jeg putter oveni, jamen så tager den anden ikke lige pludselig en time, jamen så tager den anden halvanden time. Det er der ikke noget at gøre noget ved, der kommer så... Men det hele er bare blevet langsommere, fordi min internetforbindelse er blevet langsommere. Så nu kommer det her måske først kl. 11 om formiddagen. Fordi det her video, jeg optager nu, det putter jeg også oveni det her. Yes, men det er nemmere for mig at bare få det hele på. Fordi inden det er færdigt uploadet, så er det her så lige pludselig 2 timer før den her del 2. Nej, det er det, jeg prøver at forklare. Det her, det tager 2 timer alene at uploade. På klokken lidt over 9. Det ser det først færdigt ved 11-tiden, og så det her op, det putter oveni igen. Det jeg optager nu her, det kommer måske først kl. 12. Og så det andet her, det kommer så ikke kl. 11, det kommer så først halv 12 eller sådan noget. Det bliver helt rykket. Og hvis jeg optager en ny video om en time igen, jamen så kommer det ordentligt. Til sidst så er der ikke, næsten ikke noget. Det kommer ikke online før en gang i eftermiddag. Når jeg bliver ved med at putte nye videoer oveni i hele tiden, så bliver det langsommere, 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 langsommere. Min upload, så det er ikke så godt det, jeg har lavet der. Det er ikke så godt det, jeg har lavet med at sætte den internethastighed ned 3 gange, bare for at spare. Yes, vi har simpelthen lavet en video på 17 minutter. Og det her video, det splitter efter 20 minutter. Eller lad os holde os til en video, det her. Men jeg tænker mig i aften her, så vil jeg stege den her. Det skal også spises, der er jo så ikke proppet. Jeg lavede 2 x-large kyllingsnit, så jeg bare stege det margarine fra frossen. Lige givet sådan lidt 6-7 stykker, så vil jeg koge noget ris. Det skal jo nok kunne spises. Så vil jeg bare drikke noget vand til. Nej, det er mega svært, når mit liv står så meget stille her. Jeg vågner bare og så nu klokken 9:30 nu. Det er mindst 2 timer. Det tager 2 timer før det der. Det er sådan 9:30, 10:30, 11:30. Det er så 11:30, så skal det også behandles. Så klokken er altså nærmest 12, og så skal jeg også uploade det her. Det tager så også en time. Så det her kommer først klokken 1. Selvom jeg laver det her klokken 20:09 i morgen, kommer den her video først kl. 1. Og så har jeg allerede spillet 3 timer, så kan jeg begynde at spille ekstra-game lige om lidt. Klokken 8:30, så har jeg spillet ekstra-game næsten 3 timer. Og så... Men nu laver jeg ikke mere video nu, før det her uploader. Men nu er jeg oppe, og giv jer en god fredag, god weekend. Så selvom der ikke kommer mere, jeg har så fået lavet noget video i dag. Og så kan jeg lave det der video i aften, hvor jeg laver spiser aftensmad. Yes, så nu vil jeg bare sige skål og god weekend. Jeg tror ikke, man kan se mig næsten. Men ved du hvad, nu har jeg væltet rundt og snakket 40 minutter nu. Og jeg er vågnet her, så nu vil jeg stoppe her. Puha. Yes, super flot dag, der er der, men jeg gider ikke gå ud. Nu skal jeg spille Echo Game. Giv en god dag også, yes. Og yes, vi har lige 30 sekunder nu. Så nu er vi lige ved i gang, så... Jeg er færdig med det video, men der er lang tid at gå og snakke. Men det er jo lykkedes indtil nu. Det er jo lykkedes. Yes, i morgen vil jeg pille mit vasketøj ned her. I morgen er jeg færdig med mit vasketøj. Men det er jo lykkedes de her år at lave videoer. Selvom mit liv står så stille her. Yes, men nu nærmer vi os 20 minutter, så nu skal vi simpelthen stoppe videoen. Men kan I have en god dag også? Åh ja. Hvor godt.